Boller du noget andet, Oscar? Det var ikke nogen rigtig tur. Så vidt jeg husker, gik vi rundt om søen 4 gange. Det må da være en tur. Det var bare en undskyldning for, at jeg var hjemme. Nå. Hvad mener du med nå? Hvis man går rundt om søen 4 gange på en lørdag eftermiddag, så vil jeg kalde det for en tur. Det vil jeg ikke. Hvad vil du så kalde det? Mere påskud. En undskyldning for, at jeg ikke var hjemme. Og så mener du, at jeg gik rundt om søen 4 gange af den grund? Ja, sådan opfattede jeg det. Hvor herre bevares, jeg havde faktisk lyst til at gå en tur. Du beklagede dig også hele tiden, da vi gik. Gjorde jeg det? Ja, du sagde, at jeg gik for hurtigt, men det var jo din skyld. Du gik også for hurtigt. Men altså, det var koldt. Det var ikke derfor, du gik hurtigt, jo. Jo, det var. Nej, det var ikke, for du ville hjem. Hvis jeg ville være hjemme, var du ikke gået rundt søen 4 gange sammen med dig. Du vil altid hellere hjemme, også i tirsdags til din fætters fødselsdag. Du skal ikke sige noget om mit forhold til min fætter. Det er godt, det er ikke dårligt. Det gør jeg heller ikke. Du gad bare ikke komme. Ti stille, han er min yndlingsfætter. Hvorfor gider du ikke så ikke besøge ham? Jeg besøger ham sgu da uafbrudt. Ja, det kan jeg se. Jeg havde det dårligt på hans fødselsdag, okay? Det var jeg klar over. Du sagde ikke noget hele aften. Nej, det havde jeg det for dårligt til. Hvordan dårligt? Helt klart, altså. Jeg havde det bare dårligt. Og det var derfor, du ikke talte med nogen? Jeg talte med nogen. Så har det været, mens jeg var på toilettet. Du var også på toilettet den meste af aften. Gjorde jeg det? Ja, du var vel på toilettet i flere timer. Og hvorfor tror du det? Jeg ved ikke, du var vel syg? Nej, jeg var ikke syg. Hvad var du så? Jeg var bare dårligt tilpas. Så var vi vel to? Nej, vi var ikke. Først havde jeg det godt, og så fik jeg det dårligt. Det er din skyld. Er det min skyld, at du sad på toilettet hele aftenen? Ja, fordi jeg kunne ikke holde ud og se på dig. Du sad og hang. Jamen, jeg havde det så dårligt. Og derfor spørger jeg dig, hvordan dårligt? Jeg ved ikke, jeg havde bare ikke lyst til at være sammen. Hvorfor gik du så med til fødselsdagen? Du tvang mig. Jeg vidste ikke, at jeg kunne tvinge dig til noget. Det kan du heller ikke. Prøv lige at høre, hvad du selv siger. Generelt kan du ikke finde mig til noget. Men den aften kunne du også. Og hvordan gjorde jeg så det? Du sagde, at hvis jeg blev hjemme, så ville du fortælle alle gæsterne, at jeg havde det dårligt. Det havde du jo også. Men det rager jo ikke andre. Det kommer det der til, når du sidder og forpester dem. Jeg forpester dem ikke. Det kan du da slet ikke bedømme selv. Du er forpestet, og det var din skyld, at jeg fik det dårligt. Det var dig, der meldte afbud til brylluppet. Og hvorfor tror du, jeg gjorde det? Det var vel fordi, at du havde det skidt? Nej. Hvorfor så? Det var fordi, jeg hellere ville gå en tur rundt om søen med dig. Var det virkelig derfor? Ja, det var. Det er vigtigt for vores forhold at vælge ting fra indimellem. Det var ikke den grund, du gav, da du ringede og sagde, at du ikke gad at komme. Nej, det var det ikke. Jeg sagde, at jeg ikke var hjemme. Det indrømmer jeg. Vi var heller ikke hjemme. Nej, fordi vi gik en tur rundt om søen 4 gange. Ja, vi gjorde. Og du gik alt for hurtigt. For dig, der gik alt for langsomt. Du ser slet ikke noget. Du vader bare afsted. Ja, for jeg vil gerne hjem. Ja, kan du selv se.
Når jeg har det dårligt, så vil jeg helst være hjemme. Så du har det altså også dårligt lige nu? Ja, det har jeg faktisk. Ja, det kan jeg høre. Hvorfor tror du så, at jeg har det dårligt? Fordi du har siddet der i stolen en hel dag igen. Det er da ikke derfor. Hvorfor så? Fordi det regner. Regn gør mig tung i hovedet. Ja, det er jo det, jeg siger. Hvad siger du? Jeg siger bare, det vil holde op med at regne. Bliver du også tung i hovedet? Lidt. Det vil hjælpe at gå en tur. Men det regner jo stadig. Så må vi vel blive her. Ja, det går der vel ud fra.